Så er det lidt sang om pengepolitik. Den går ud sådan her. Butter babe, på med det ben. Ja, okay, ja. Hvis du er intoleranten af den nationalbanken, der har magten, så lyt på deres flow. Så kan det være, at det vil grow. Når pengene er få, og væksten er gået i stå. Ekspansiv pengepolitik er til den lave konjunktur. Så efterhver stiger på guld, sølv og Rolex-ure. Renten er nede med det procent. Vores drøm er ikke at blive kendt. Det kan ryge ud i inflation, og det er lidt af en rotation. Hey, kan du ikke forklare lidt om infla? Men lad mig spille lidt om valuta. Inflation er noget, jeg har på min agenda. Billige tøser som jeg kører vel skoler eller Honda. Men hey, det skyldes inflation, som gør at pengene er mindre værd. Det skaber frustration. Op med de hænder, hvis I vil høre mere. Med Chris på det omkvæd, kan I tro, at det videre. Ja, rette poppes, pigerne om dem til Anders flokkes. Penge i poser og sæk, men husk nu, ikke øst det hele væk. Det handler om at bruge hovedet, men samtidig at beholde modet. Vi kører på en højkonjunktursbølge. Her kommer Don B og hans følge. Det kører ud af med fuld smadre. Vi det hårde slæg, opgiver at han flader. MC Anders blabrer løs. Han snakker om alle de tøs, om alle de penge, haha, det knøse. Vi bruger ikke mange penge lige nu, selvom vi egentlig godt kunne, men vi gemmer dem væk. Ikke i en usel sæk, men pengene vokser i banken, vi fylder pengetanken. Den konstruktive pengepolitik, det giver renten solstik. Renten er helt oppe i det, centralbanken påstår, den ved hvad der skal til. Så jernkrus og luksuskrids. Hør på donnen, så sørger han for en dropper når det drømmen. Nå, vi fik penge til at vokse. De 3 år er klar til at vokse. Rette poppe, pigerne og MC Anders flokkes. Penge i pose og sæk. Men husk nu, ikke øst det hele væk. Handler om bruge hoved, men samtidig om beholde modet. Tak for det.